Men først, fordi det har gjort mig så ondt at se jeres skuffede ansigter hver gang jeg har stået her på scenen de sidste par gange og sagt, at der ikke kom noget islamquiz. Yes! Så skal vi have en smule af det. Er der nogen her, der ikke har prøvet at være med til islamquiz før, så prøv lige at klappe en gang. Snart og godt, så kan jeg få ridset hele omstændigheden op igen. Det er, at vi tæller ikke point. Vi er ikke gud på den måde. Og det er egentlig lidt hyggeligt, det vi foretager os med en rigtig alvorlig baggrund. Det drejer sig om, at der findes en hjemmeside, der hedder islamsvar.dk. Den bestyres af fængselsimam Wasim Hussein. Og der kan man altså læse forskellige sunni-islamiske leveregler, som den her statssanktionerede imam, han giver sin menighed. Og det er værd at have med her faktisk, at Wasim Hussein er sådan set at tælle som en af de mere moderate imamer i landet. Hvilket siger noget mere om resten, end om Wasim. Og vi tager lige et par stykker. En af de klassiske, som jeg faktisk har haft før, men det kan være, at nogen af jer har glemt det igen. Må man onanere? Bare fyr løs. Og jeg kan lige sige, ifølge sunni-islam. Ikke bare jeres egne leveregler. Det er lidt for nemt. Ifølge sunni-islam, må man onanere? Nej. Nej, man må sgu ej. Men altså, heldigvis er der undtagelser. Og det er også som om, at måske forstår sunni-islam også godt, hvad det er for en branding-potentiale, der er i sådan en regel. Men jeg vil da også indrømme, hvis jeg kunne få alle jer, så, altså, hver gang man onanerer som sunni, altså, som i hvert fald som en fyr, der tror på Wasims ord, så tænker man lige pludselig på ham og på islam. Det er da altså vanvittig god branding. Og hvis jeg kunne få jer til at tænke på mig og ateistisk selskab og Gudløs Torsdag næste gang I rykker i jeres kønsdel, så ville der ikke være plads hernede jo. I vil simpelthen ikke glemme, det var Gudløs Torsdag. Det, altså, det er dagligt, ugenligt, man bare bliver påmindet om, hey, Anders findes. Det er mine forældre ikke engang glade for. Men der er heldigvis undtagelse. Nu skal jeg høre, altså hvis man befinder sig i en særlig situation, kan man lejlighedsvis gøre det. Hvis, og der er tre muligheder. Ens lyster bliver for meget for en. Jeps, det er noget af en gummipakke. Det er pænt af. Så er der to. Det påvirker ens helbred. Lidt gummiparagraf igen, vil jeg faktisk sige. Mit mentale helbred lider skade. Og punkt 3, det holder en væk fra sina, altså sex uden for ægteskab. Men Wasim skriver videre, men i et sådan tilfælde må det kun gøres for at slippe af med problemet, og kun i den grad, hvor det er nødvendigt. Det må altså ikke gøres for at give sig selv tilfredsstillelse, eller ved brug af porno, billeder af letpåklædte kvinder, og andet, der ikke er tilladt at se på. Som en af mine case-personer i bogen Eftertro, som er til salg lige derovre, siger, at han var på et tidspunkt nødt til at afbryde en bøn, fordi han simpelthen ikke kunne komme sig over, at han havde en boner på. Så han var lige nødt til at gå ud og gøre noget ved det, men jeg tænkte på Allah hele tiden. Det må jeg altså helt regne som en formildende omstændighed. Nå, et spørgsmål mere. En af de lidt vildere. Er det tilladt at slå sin kone? Ja. Yeah. Der er allerede en, der er foran på pointet herovre. Nej, er det indledende svar. Det er ikke tilladt at slå sin kone. Så henviser Wasim til Surat al-Nisa, kapitel 4, vers 34, hvis man gerne lige vil researche det her. Som siger, de kvinder, I frygter, er stridige, skal I først snakke til, ellers lad dem være alene i sengen, og til sidst slå. Ja, men. Så skriver Wasim, først og fremmest er Koranen Allahs ord. Disse ophøjede ord er ikke genstand for folks personlige holdninger, hvor de kan fordreje betydningen til, hvad de selv synes, det burde være. Og så skriver han, de muslimske lærere har forklaret verset. Snedigt. Slå i dette vers skal forstås som et prik med en misrak. Et lille stykke træ på en 10-12 cm. Altså ligesom at prikke nogen på skulderen med en blyant. Er det vold? Er det at slå? Eller er det bare et symbolsk prik, der bliver brugt til at udtrykke utilfredshed og klargøre situationens alvor?
Jeg var ærlig helt, jeg tror ikke situationens alvor ville gå op for mig, hvis en eller anden stod sådan, det skal der være med det der. Nå, sidste spørgsmål. Fra hvilken alder skal man begynde at bede? 7. Andre bud 5. 7 bliver der sagt. Så er det 3. Nu skal I høre. Det er først obligatorisk at bede, når man er voksen. Hvornår man så det? Det bliver der heldigvis udlyppet. Man er voksen i det øjeblik, man når puberteten. Det vil sige, når en kvinde får menstruation, eller en mand kan få sædeafgang. Det er lidt tricky sammen med den der onanireg, hvad det er? Så er det lige blevet, hvorfor du begyndt at bede, junior? Men. Wasim rådgiver videre. Fordi man kan blive voksen fra den ene dag til den anden, det kan man i hvert fald på den her måde, så skal man være vant til at bede, når man er nået pubertetsalderen. Dette er en gradvis proces, som forældrene har ansvaret for at iværksætte, og derfor skal de sørge for at lære børn at bede. Profeten sagde, befal jeres børn at bede, når de er 7, godt lad dig noget, og I rettesæt dem for det, hvis de ikke gør det, når de er 10. Det betyder, at når børn bliver omkring 7 år gammel, siger Wasim, skal man altså vende dem til at bede regelmæssigt. Man skal starte gradvist, hvor man for eksempel lærer dem at bede en bøn hver dag, og jo ældre de bliver, desto mere pålægger man dem ansvar i forhold til bønnen. Resultatet skal gerne være sådan, at når de er 10 år, beder de alle 5 daglige bønner og bliver i rettesat, hvis ikke de beder. Statsbetalt fængselssignal. Det er lidt alvoren bag den her quiz, som ellers er meget hyggelig. Det var altså Islamquiz for den her gang.